Når folk skal vælge gardiner til deres hjem, så går de rundt og kigger på, hvad møbler de har og hvad farver de har. Og det er jo sådan set også fint. Men de skal huske at kigge ud af vinduet, for man ser jo altid gardinerne sammen med udsigten. Det står ikke i noget regneark, hvad farver man skal bruge og hvad man skal have. Der skal man finde det i sit hjerte. Det, som man skal gøre, hvis man skal lave et smukt hjem, det er, at man skal faktisk lade være med at sidde og glo på de der sociale medier. Man skal mærke, hvad ens hjerte siger.